Jamen forandringen er jo på vej, altså siden politiet... Et hurtigt spørgsmål, Lars. Den unge mand, der kommer og hilser på dig lige, da du ankom. Det var den lokale leder af Black Army. Hvad synes du om, han kommer hen og siger hej til dig på den måde? Ja, det kan jeg jo ikke rigtig gøre noget ved, altså, fordi jeg ved jo ikke, hvem der er hvem. Altså, jeg er lidt ked af, at han ikke gav sig til kende, fordi så havde jeg en mulighed for lige at sige nogle ting til ham om, hvad jeg mener om ham. Tak skal du have.